Du tror på den, Lukas. Udbred, Victor, udbred. Næste bølge af pres, kom nu. Ind og hjælp ham. Lukas, længere tilbage. Pas på ryggen. Godt, ikke, du skal med hjem nu. Han er løbet derovre. Godt. Godt spille. Og videre med den. Ja, på proppen, på proppen. Ja, klar, drenge.